Den sidder deroppe endnu. Ja, ja. Så fint. En kæmpe check på vej til to værdige drengene. Et par unge studerende har nemlig vundet en tur til London i Bo i Aalborgs blomsterkonkurrence. Og de er blevet narret til at være hjemme i lejligheden. Goddag. Goddag. I har her i huset været udsat for en nødløgn i dag. Ja, hvor er det? Er der andre end dig hjemme? Det er jer, der venter turen til. Nej, er der ikke. Tillykke. Tak. Tillykke. Ej, hvor fedt. Og en lille blomst. Tak. Hold da op. Ja. Var det ikke dejligt? Ja, det gjorde det. Det er så det der eftersyn, det bliver ja, altså... Der er ikke rigtig noget eftersyn. Som mange andre beboere i de over 20.000 lejligheder under den fælles boligportal Bo i Aalborg.dk, har Simone og Peter haft blomster i vinduet. Det er mega vildt. Det tror jeg slet ikke, vi har regnet med. Vi var så lidt i tvivl, om vi skulle hænge det op i vinduet, eller om vi bare skulle lade være. Nu kunne vi se, at der var så mange andre, der havde gjort det. Så tænkte vi, nu havde vi tapen frem, og så kunne vi lige så godt bare gøre det. Parret var i forvejen en af de 15 vindere, der er blevet udtrukket blandt lejligheder med blomstersmykkede vinduer. De fleste får biografbilletter, en enkelt et ophold i et sommerhus, og Peter og Simone vandt altså 10.000 kroner til en tur til den britiske hovedstad. Ikke værst. Ikke værst, nej. Ja. Det virker lækkert. Sidste gang var det, du var for knap et år siden. Ja. Så det var lækkert at komme derhen igen. Hvad er det, at sige? Ja. Hvad er der særligt ved London siden? Jeg har ikke været flere gange, kan jeg næsten forstå. Jeg tror, vi har været to gange i hver, tror jeg næsten. Ja. Men det ved jeg ikke, vi synes, det er en fed by, og der sker mange ting. Konkurrencen fra Bo i Aalborg skulle markere, at den fælles portal åbnede for et år siden. Peter og Simone glæder sig til London. Der er bare lige noget, der skal klares først. Ja, nu skal vi lige have overstået eksamenerne. Så må vi se, hvad der bliver tid til.